Hej derude til alle jer, der følger med her på Brise FC's YouTube-kanal. Jeg har sendt en udfordring til de unge her på Brise FC. Vi har gang i en lille serie, hvor jeg sender med en ting fra mit akademi, fra briseakademiet.dk. Og så har de så en uge til at se, om de kan klare den her udfordring. Og det, de gik ud på den her gang, det er en finte slash et lille spark nede ved jorden. Så det vil sige, at man starter med at lave en finte. Og så laver man så et spark bagefter, en rabona faktisk. Det er ikke en, jeg har fundet på. Jeg ved ikke, hvem der rent faktisk har fundet på den her, men Alfred, som er med på Brise FC, han er vildt dygtig til at lave den her, så jeg fik Alfred til at lave det til en læringsvideo på briseakademiet.dk, som de så skal prøve af. Det var Alfreds bud på den her, hvis man kan sige det sådan. Og nu er det så op til de andre fra Brise FC for at se, om de kan lave noget lignende. De skal i hvert fald bare give deres bud på det. Men lige inden de prøver, så må I selvfølgelig gerne like videoen. Det vil sætte stor pris på. Husk selvfølgelig også at abonnere på kanalen her og følg Brise FC på de andre forskellige sociale medier også. Og nu får I så lov til at se, om de unge fra Brise FC, dem der har lyst til at lege med, det vil sige, det er ikke alle sammen, der er med. Det kan være, der er nogen, der ikke har tid, eller måske slet ikke synes, at det her det er noget for dem. Så det er meget forskelligt fra uge til uge, hvem der er med. Hej, mit navn det er Ole William. Og vi skal til endnu en ugens udfordring, og det er det er en akka, vi skal lave. Og det er en akka, der er lavet af Alfred, som også spiller her på holdet, så lad os se, om vi kan gøre det. Ja, det var så mit forsøg på en akka, som Alfred på holdet har lavet. Og stor kredit til Alfred for at lave et fedt trick. Hej, Freja her. Vi har fået den her udfordring af Brian, som er et slags ground move, som ser sådan her ud. Jeg havde lidt nedture, bogstaveligt talt sagt, og opture med det her trick, men her kan I få lov til at se mit bud på tricket. Jeg tror, den var der. Yes! Her for Brise FC. Som nogle af jer måske ved, så har vi her på Brise FC startet noget, der hedder ugens udfordring, hvor Brian hver søndag sender et trick eller en finte til os, som vi så har en uge til at lære eller lande. Den her gang, der var det en slags arkafinte for Alfred, som egentlig var utrolig svær i starten, men jeg kom heldigvis igennem den. I kan lige få mit klip her. Så jeg, som I nok kunne se, så var min ikke helt lige så clean som Alfred, men det gælder jo bare om at give sit bedste bud, og det her det var så mit bedste bud på det her trick. Hej, Mira fra Brise FC. Her er mit bud på ugens udfordring, så følg med og se, om jeg får den lavet. Normalt, der vil jeg måske lave tricks i luften. Men i den her video, der bliver jeg virkelig udfordret. Fordi lige pludselig, så skal bolden ned på jorden. Og det er faktisk fordi, at Alfred, som også spiller her på holdet, han har simpelthen valgt vores udfordring. Jeg ved i hvert fald, at han er mega god til at lave de her panna-tricks eller moves og gøre det rigtig, rigtig meget. Så jeg synes, det kunne være enormt spændende at prøve at se, ligesom, hvad det er, han laver for noget, og så selv prøve det af. Og det har jeg gjort, så jeg synes egentlig, at I skal prøve at se mit forsøg på det her trick, Alfred har givet os for som udfordring. Det var de unges bud på det her ground move med Alfred. Så jeg håber, I kunne lide den. Det var et anderledes move end de andre gange. Jamen, kunne du tænke dig at lære det her move og en masse andet, jamen, så klik ind på briseakademiet.dk, hvor I selvfølgelig kan lære en masse ting med fodbolden. Blandt andet det, I har set i den her og de andre episoder. Og en masse ting ud over det. Der er lidt af det hele derinde, så glæder jeg til mange videoer, mange flere videoer derinde, og glæder jeg til mange flere videoer her på Brise FC's YouTube-kanal. Husk selvfølgelig også at følge dem, der har været med i videoen her, de putter så meget tid i at være med til de forskellige ting, så deres Instagram stod jo tidligere i videoen, da de ligesom blev
blev vist. Så husk at følge de andre her på Instagram, der har været med i videoen her. Og husk at følge Brisa FC på de forskellige sociale medier. Det kunne være fedt. Og ellers så abonner på kanalen og like videoen. Og så ses vi bare i den næste video og lidt senere hen til den næste udfordring. Vi ses.